Ne puno, ja sam jučer travu čupao tu. Vučel? Aha, eto. Jel otpuštate mašin? A jes. Oho. Aha. Så begynder de jo, ja, jamen den her gang, det er helt vildt, det er alle store fisk. Det er helt vildt. Hvad sker der, Søren? Jeg ved ikke, hvorfor det kan det være. Jeg har jo ikke fanget den store. Hey! Steg! Ved du, til at tænke på? Ja. Store fisk. Ja. De skal spise meget om dagen. Hver døgn skal de jo spise mere. Det tror jeg. Så det kan være, det er derfor, de er så aktive på jer. Om aftenen så? Ja. Jamen det kan faktisk godt være. Ja. Og der er det der små fisk, det kan jagte her jo nemlig også. Ja. Åh. Da tu travu samo, da ti ne smetaš, hej. Ma velika riba, ba ne možeš je... Maš. O, čovječe, šta je ovo sa? Šta je? Ned fra hælen! Sådan, så, ovo je najveća do sad. 8 kilo! Ne, ovo. Ja, den er flot. Ej, den er dejlig. Hold da op. Marsch. Ovo ima 4,5. Den skal ud igen. Nej, ovo ud. Den er godt nok flot. Ej, den er kæmpe, den her. Hold da op. Var de så store, da I satte dem ud? Jeg har ikke set den, det var Elmedin, han så, ja. Jeg tror, han har smidt det store ud, 100 kilo store ud. Den er flot. Den er lige så stor som den, jeg fangede. Nu tager du roligt. Ja. Og den er okay. Ima. Og den er måske 3 kilo. Nej, over 3 kilo. 3, Fantastisk. tjek 4 kilo, tror jeg. Jo, den er... Skal vi sætte den ud igen? Ja. Vi kaster den ud, og så kan han fange den igen. Ja, så kan han jo fange den igen. Ja. Og så havde jeg set, at den var dukket under. Øj, Sjelmin. Skal den tilbage? Hov. Læg den tilbage. Nej, nemmer så. Skal vi sætte... Den skal ikke tilbage. Skal vi sætte den ud igen? Ja. Det er sådan, man gør. Jeg synes, min måde var bedre. Ja, du ville ikke engang have den op af søen. Ja, det var massakre. Det var massakre. Det var Al-Qaida, Laura.